Velkommen til deltager nummer 5. Vi kan starte med damer her. Hej. Jeg vil gerne starte med at spille sådan en lille sød julesang, som jeg har lavet. Det lyder sådan her. I hate the fucking Christmas. May Santa rot and burn in hell. I'd stole a goose up his fucking ass, strangle him with a Christmas bell. Santa Claus. Det er utroligt, hvordan så et lille sødt stykke musik kan bringe os hinanden meget nærmere. Hvad det hedder... Der er mange, der tit spørger mig, hvad fordriver du tiden med? Og så siger jeg gerne, jeg kan godt lide at tage en spiller. Også fordi, hvis det er lidt koldt, så får man varme, hvis man tager en spiller. Man kan faktisk også forbrænde kalorier på den måde, og der kan jeg anbefale, at man skruer helt op for varmen, rejser sig op, bøjer sig forover, holder vejret og siger som en gris, hvis man tager en spiller og stamper sindssygt hårdt på den nye CD med David Ove. Så slår man 2 fluer med et smæk. Men mig og så mine venner, vi vil gerne lave sådan en klub, hvor man dyrker ekstrem sportsgren. Fordi det synes vi, det er sejt. Og der var en, der foreslog, at vi skulle dyrke noget, der hedder naked kickboxing, blowjob, fetish, mountainbike, racer climbing. Så den anden så, det er kedeligt, vi kan også tage det, der hedder BMX, bisexual, rubber, bikini, bimbo, car accidental, pitbull, stunt, homophobia, life, written and fist, fucking hangover, fucking river left hand. Men vi beslutter os. Vi beslutter os så for at gå en tur i Tivoli. Jeg blev så lukket op i den der hedder 40 meter frit fald. Og det gik også fint. Jeg sked i bukserne 3 gange. Da jeg så ramte jorden, så blev det hele tvært, godt og grundigt i jorden. Og hele ryggen. Og bagefter havde de så planlagt så meget strategisk, vi skulle over i en, der blev kaldt for slyngen. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvad der sker, hvis man tager en mand, der lige har løjet 2,5 kilo i bukserne, sætter ham sammen med 20 andre, hiver ham 10 meter op over jorden, og så slynger dem rundt i 15 minutter. Jeg kan i hvert fald sige så meget som, at der var ikke en, der kom ind ned uden fregner. Men jeg har sådan, det går sådan tit galt for mig på den måde, og det skete også for, det er cirka en uges tid siden, jeg var i svømmehallen. Jeg står inde i brugskabinen og øver mig den der hedder, hvad nu den hedder? Elefanten? Nej, det er helikopteren. Ja. Og der kommer så, og det kan faktisk være svært, når den er særlig stor. Altså brugskabinen. Der kommer så 4 ældre, nøgne damer ind, og jeg stivner totalt. Og tænker, fordi jeg kunne så fornemme, at jeg var faktisk gået forkert. Jeg skulle have været inde i herrens, men hvordan skulle jeg redde mig ud af det her? Så jeg tænker, jeg skriger alt, hvad jeg kan, fordi så tror de sikkert, det er dem, der er gået forkert. Men det gjorde de så ikke, de blev bare stået. Så laver jeg helikopteren igen. Og tempo. De blev bare stået og kigge. Ikke før jeg begyndte at synge en af sangen fra David Oves nye CD. Først der løb de skrigende bort. Det kunne jeg egentlig godt forstå. Jeg vil gerne slutte af med en sang om en mand, som troede ukulelen her, det var verdens sejeste instrument. I bought my first real 4-string when I was unhappy. I started playing some classical shit. Sounded a little something like this. When I came back home, I acted like a real star. Until my friends all started to laugh, pointed fingers and said, "There ain't no fucking guitar."
Det var fedt at optræde for jer. Godt nok wild, den her ukulele. Hvad sker der for det her sted? Det skal du prøve bare at op med det. Og så trykker du bare på de der pedaler. Så skal du nok lige skille en solo for fuld stade. Og der er Dan Andersen skulle da fået kamp til strengen der med sådan en ukulele, der kan sige sjove ting, hva'? Ja. Det er sgu da fedt. Ja, men det var til nummer 5. Ja, hvad siger til det så? Jeg tager på, jo!